det er Sera og Nicole. Vi skal fortælle om rollemodel for kostinduceret fedme hos mennesker. Rigtig mange mennesker globalt har fedme, så det vil sige 300 millioner, de er fede. Og det har alvorlige sundhedsmæssige konsekvenser for disse mennesker. Grunden til, at fedmen den stiger, det har en sammenhæng med folks ændrede levevis, ændrede kostvaner, blandt andet fast food og øget portionsstørrelser, mangel på motion, og også mange af os i dag har stillesiddende arbejde. Fedme er blandt andet også med til at medføre forhøjet fedtniveau i blodet og insulinresistens. Og det vil sige, at være insulinresistens, det er, at kroppen har svært ved at få glukose ud af blodet og ind i cellerne. Så man kan sige, at fedme er forårsaget af livsstilsændringer kombineret med samspil mellem mange gener, som der så medfører en tendens til at tage på i vægt, blandt andet. Sult og mæthed har sådan længe været et stort mysterium for forskerne. Forholdet mellem energiindtaget og energiforbruget er meget komplekst. Er der fundet de her mutationer i de enkelte vigtigste reguleringsgener, der er med til at påvirke de her, altså påvirke appetitten. Men mutationerne hos mennesker er meget fordi dyr, som overspiser og bliver fede på grund af specifikke genmutationer, er begrænset værdi ved test af nye lægemidler til behandling hos mennesker. Når nye lægemidler skal afprøves, er det nemlig vigtigt, at den anvendte dyrmodel minder mest muligt om mennesket. Mange forskellige typer lægemiddelkandidater, de udvikles i første omgang via forsøg med cellekomponenter og cellekultur. Og når det så er, at man finder et lånestof, så er det, at det testes i en dyremodel, som for eksempel diurotten. Og det, de lægger vægt på, det er at karakterisere den rollemodel, de nu bruger fysiologisk og biokemisk. Og et fokusområde, det kunne være at studere det endokannabinoide signalsystem, som er involveret i appetitregulering og nedbrydning af fedtvæv. Resultaterne viser, at DIO-rotterne tager mere på i vægt end DIO-rotterne, når det bliver fodret med høj energifoder. DIO-rotterne har samtidig forhøjet niveauer af triglycerid og kolesterol i blodet samt udbredt insulinresistent.